Så nærmer vi os oktober, og her vil jeg lige fortælle lidt om nyrerne. Fordi nyrerne de går i vinterdvale her fra oktober til maj. Og det er derfor, vi godt kan være lidt trætte om vinteren, fordi nyrerne sover. Og for at passe på vores nyrer, så skal vi drikke mindre kaffe, spise mindre fed mad og halvere vores alkohol. Hvis du passer på dine nyrer om vinteren, så er de faktisk mere aktive om sommeren. Og her vil jeg så også advare om vinterbadning. Det er fantastisk. Wow! Jeg har det så godt bagefter. Og det er fordi, at kroppen har været i alarmberedskab. Det er blod og ilt og alle kropsceller og huden, og det er så fantastisk. Men nyrerne får faktisk et chok. Den er jo dvalende. Og så hopper I i det kolde vand, og så får den et chok, sætter gang i kroppen, ind i saunaet, får varmen, og tilbage til kuldechokket. Hvis I vinterbader for meget, for koldt vand, i for mange år, så bibeholder kulden sig faktisk i nyrerne og de andre kropsceller, kropsorganer. Så jeg er ikke fascineret af vinterbadning. Men prøv nu lige at mærke efter, om det er jeres krop, der er velegnet til det. Og ikke bare den der lækre følelse bagved eller bagefter, men er det så sundt for jer, som du går og tror? Prøv lige at gå ind og mærke efter de nyrer og hvad din krop siger. Og her får jeg så leveren ned, fordi det er faktisk et problem med fedtlever. Det ses ofte og tiere. Og i gamle dage sagde man, at det var kun alkoholikere, der fik fedtlever. Men nej, det kan de gravide også godt få. Og især dem, der får rigtig meget medicin. Der er jo nogen, der spiser medicin og piller, som om det var fredagsslik. Så prøv nu lige at gå ind og mærke efter jeres krop og jeres organer. Hvad er det, de har brug for? Det var lige en lille nyhed herfra. Rigtig god dag til dig.